Vi har besluttet, at vi holder juleaften hos mig og Helle i år. I tak, men det har vi ikke lyst til. Åh nej, fordi du er så pissehammerende selvoptaget, ikke? Det hele handler bare om dig og dine behov! Ingen slag under bæltestedet. Hold nu bare kæft, far, altså. Jeres liguster fascistiske designerstil og din fucking ben for grin, de rager!